Okay, det der, det er en pind og noget snask fra haven. Det er noget mos. Ja. Vi skal lære, hvad er det egentlig mos, det lever af? Hvad spiser mos? Og på den her pind, Søren, der sidder jo nogle gule ting. Det er laver. Vi skal også lære, hvad de lever af. Nå, det er derfor, vi skal Ja. lege med mikroskoper og sådan noget. Ja, jeg har to ting. Ja. Det her, det er et mikroskop. Ja. Hvor der sidder en computer til, så vi kan se, hvad der sker. Ja. Det her, det er der også mange, der kalder et mikroskop, men i virkeligheden er det en stereolup. Det er noget, som forstørrer, men ikke helt lige så meget, som et mikroskop gør. Og det er godt at starte med at bruge den til at kigge i. Fordi gør man det, så kan man se nogle meget fine detaljer på mosset, og man kan se ret nemt, at der er en hel masse forskellige blade på mossen. I virkeligheden så er mos en slags plante, Søren. En primitiv plante. Men altså, Kasper, blade, det mos, det er jo sådan svampet i det. Ja, men sådan er mosser nu engang. De er bløde, og så er deres blade meget, meget små. Men de der blade, dem kan man se ret godt her i stereolupen, men vi vil faktisk gerne have sådan et af dem over mikroskopet, fordi så skal vi se det meget bedre. Okay, lad os kigge på Så det. ja, med en pincet, så napper man et lille blad af, Ja. putter det på et objektglas, en lille dråbe vand på, et dækglas ovenpå, og så får vi det op i mikroskopet, og der starter vi bare med den mindste forstørrelse her. Og jeg skal lige herover og styre det, fordi, prøv at se, så kan jeg nu begynde at lede efter. Nej, hvad var det der? Det var luftbobler, men her er det rigtig spændende. Det her er mosbladet. Det ligner ikke mos. Det ligner noget, der er fladt, det der. Ja, det ligger også sådan helt fladt nede under det her dækglas. Ja, og hvad laver du nu? Jamen, prøv at se, jeg går lige op på en lidt større forstørrelse, fordi vi skal prøve at kigge sådan lidt nærmere og se, Hvad er at drejerne? Hvad er det for noget? det er nemlig det, jeg vil vise dig. Det er de enkelte celler, som bladet det er opbygget af. Prøv at Men se, jeg prøver celler, det er lige. jo sådan nogle runde nogle. Ja, men et mos, det er jo en slags plante, altså en primitiv plante. Og planter, de har rundt om deres celle membraner, cellevægge. Og hvis man har en cellevæg, som vi ser her, så kan cellerne altså have nogle helt andre former, end bare at være runde, for eksempel aflange og spidse. Dernede er der celler, de er runde. Nej, fordi vi er jo inde i cellen her. Så det, som der er inde i, de strukturer, der er inde i en celle, dem kalder man for organeller. Og den her type organeller, det er grønkornene. Ja, dem har jeg hørt om før. Ja, det er dem, der kan lave maden til mossen, eller det vil sige maden til cellen. Så det er det, der gør, at mosset har noget at leve af. Fotosyntese. Præcis. Ja. Fotosyntese, det er en kemisk reaktion, som sker, når der lyser sollys, eller bare lys, ned på bladene, og det vil sige ned på de her grønkorn. Ja. Og det foregår på den måde, at man skal have 6 CO2-molekyler og 6 vandmolekyler. Ja. Og det giver så en glukose og 6 ilt. Ja. Og altså, det betyder jo, at vi har 6 forskellige vandmolekyler, 6 forskellige CO2-molekyler. Bindingerne i de molekyler, de kan gå fra hinanden, og hvis O2 går fra C'et, så har vi jo de 6 ilter. Og de 6 C'er, de finder sig sammen, binder sig med hinanden, bliver C6. De 6 H2'er bliver til H12, og de 6 O'er bliver til O6, simpelthen med kemiske bindinger. Alt det finder sammen og bliver til én glukose. Så på den måde så fik vi dannet den ene glukose og de 6 ilter ud fra det er CO2. madpakken. Det er det, der er madpakken, og Ja. det er det, der hele tiden sker i de her grønkorn. Men det kræver, at der skinner lys på, og så kræver det, at der er rigeligt med vand og rigeligt med CO2 til stede. Så hvis der er det, så vil det blive absorberet i de her grønkorn. Og det er jo kun et cellelag tykt, så det er altid i kontakt med luften, hvor der er CO2. Og hvis der så også er noget vand til stede, og der er der jo, hvis det regner på bladene, eller altså hvis der bare er noget fugt i luften, Ja. så er det ikke det, der begrænser. Og så vil der kunne ske fotosyntese, det vil sige, at grønkornene kan spytte masser af ilt ud og masser af sukker ud, altså Ja. glukose. Det bliver det bare ved med, Ja, mens der er lys. fuldstændig. Og sukkeret, det er så det, der er maden til cellen. Men så var der jo larven. Der er laverne. Ja, ja. Og prøv at se, den har vi her. Den ser jo helt anderledes ud. Den er jo ikke grøn. Den larve, som jeg har her, den er gul. Altså hvis man kigger på den i en stereolup, sådan en gren her, så er det jo nærmest som om, at der er sådan et helt univers, der åbner sig. Men det, vi så alligevel gerne vil nu, det er at prøve at se på cellerne. Så vi skærer det over i mikroskopet. Okay, så nu prøver jeg at skære den gule larve her. Og først så skærer jeg lige et stykke af. Ja. Og nu kommer det svært. Nu prøver jeg at skære en skive af. Og den skal være så
tyndt som muligt. Det er meget tyndt, Kasper. Det er fint nok. Ja, det er faktisk okay, det her. Og så tager jeg lige den her. Det er meget tyndt. Det ligner næsten sådan noget revet appelsin. Prøv at se, nu har jeg den på spidsen af min kniv. Nu tager jeg mit objektglas, og så lægger jeg lav ned på. Det er jo mit objekt, jeg gerne vil kigge på. Og nu tager jeg en dråbe vand. Lille bitte dråbe, så lille som muligt. Og nu skal jeg have det til at ligge helt fladt, og der tager jeg så mit dækglas. Mm. Det tynde, lille, firkantede glas, og lægger hen over. Og så har jeg fanget det her stykke. Nu putter jeg det i mikroskopet, og prøv så at se her, Søren. Det gælder om at finde igen mit objekt, altså mit stykke lav her. Ikke? Ja, nemt. Se, det er lige og der var det. Der var det, jeg godt fundet. Ja. Stiller lige skarpt her. Og kan du se, altså øverst, der er sådan noget gult noget, ikke? Det er Kasper, der styrer det bare lige, så hvis folk er i tvivl. Ja. Der er noget gult. Ja, altså øverst er det gule, ikke? Ja, det kan jeg faktisk se. Stiller lige skarpt her, så. Men neden under det gule, der har vi noget grønt. Ja, det ligner lidt af det der mos. Ja, fordi i mosset, der var jo de her grønkorn, der gjorde det grønt, og som kunne lave fotosyntese. Her er det igen grønkorn, der farver det grønt, men denne gang, så er det nogle alger, der ligger derinde. Ah. Prøv lige at gå op på en større forstørrelse. Kan du se dem lidt bedre her? De grønne, så den struktur der, det er nogle algeceller, som i sig selv indeholder grønkorn. Det er ikke helt så tydeligt her, Søren, men kan du se, der er nogle lange strukturer, så ned under de grønne celler. Det er svampeceller. Svampeceller, det er nemlig sådan nogle lange celler. De ligger inde bag sådan et ydre lag af svampe, så vi kan ikke så godt se den. Det er sådan helt lidt tåget, men hvis nu vi tager præparatet ud her, prøv at se, og så den lige banker lidt på det, og der gør det med neglen, ikke med min fedtfinger, fordi så kommer der simpelthen sådan et fedtet aftryk på. Ja, der er mange tricks, kan jeg godt se, når det handler om sådan noget dækglas halløj der. Men med neglen, så jeg håber, at jeg har fået brudt det der ydre lag, som nu kan se indenunder se de lange svampeceller. Altså, jeg kan tydeligt se nu, at det ser lidt anderledes ud end før. Ja, og kan du ikke se, nu kan man... Det er næsten sådan nogle tråde. Ja, det er det nemlig. Og der er sådan lidt luft imellem trådene, ikke? Der er noget mellemrum imellem trådene. Ja. Og så kan man meget lettere også se alle de individuelle algeceller. Ja. Alle de grønne kugler der, ikke? Jo. De ligger inde i... Det er ikke grønkorn, det der. Jamen, de har grønkorn inden i sig. Okay. Det er en algecelle med grønkorn inden i. De ligger inde i det her væv af svampe. Mm. Der er lidt luft imellem. Og hvis vi prøver at zoome ind, så kan vi se, at der er faktisk plads til, at der kan sådan flyde noget, både noget CO2 og noget vand forbi her. Og det var jo lige akkurat det, som algen har brug for at lave fotosyntese. Det er en plante. Ja, og alger er faktisk også primitive planter. Ja, det er det, som det lige pludselig går op for mig, at det vi kigger på, det er det samme en gang til. Fuldstændig. Så algerne inde i larven, de laver fotosyntese, så de selv kan få mad. Men det der så er det smarte for svampen i den her forbindelse, det er, at når algecellerne laver fotosyntese, så er der noget af den glukose, som de producerer, som de også spytter ud. Ah! Og det absorberer svampecellerne, så det bliver også mad til svampen. Så det er næsten ligesom sådan en bundemand? Ja, det kan man sige. Altså svampen dyrker algerne, så den får mad til sig selv. Akkurat som en bundemand dyrker en mark fuld af, hvad vi er, hvede, og så får han mad til sig selv. Omvendt så kan man også sige, at de der algeceller, de har jo nogen, der sørger for, at der hele tiden de er lidt beskyttet, og så kommer der alt det der CO2, de skal bruge, og vand. Ja. Altså i hvert fald så er nøgleordet, at det bliver beskyttet af svampen. Fordi man kan sige, at det er jo lidt strengt, at svampen bare stjæler mad fra algen. Det har algen ikke noget ud af. Faktisk får den bare stjålet alt sit mad. Men den får det her beskyttende miljø at leve i, altså inde i det her svampelag. Og det er faktisk så stor en fordel for den, at det her samliv, det har eksisteret i millioner år mellem svamp og alge, og så kalder man det for en lav. Det er smart. Er det der en symbiose? Det er en symbiose. Ja, symbiose betyder at leve sammen. Symb betyder sammen, og bios er det levende. Og det her, det er endda den form for symbiose, der hedder en mutualistisk symbiose. Altså, det er til fordel for begge parter at leve sammen. Det er ligesom, hvis vi boede sammen, så ville det ikke være mutualistisk. Ej, så ville det bare være mig, der havde en fed tid. Ja, det der hedder en parasitisk symbiose, Søren. Ja, det ville ikke være godt. Det kan godt være, det ville være ret godt. Jeg vil stoppe den symbiose. Nej, det ville være en fin symbiose. Ja, men det er altså sådan, at en mos ernærer sig, altså ved fotosyntese, og også sådan svampen i en lav ernærer sig, simpelthen ved at stjæle fotosyntese
produkterne for algen, der lever ind i den, og til gengæld så giver den et sikkert miljø for algen at leve i.